Jamen, det er en utrolig stor ære for den her pris. Det fik mig til at tænke på min tid i Aarhus og på den fantastiske uddannelse, jeg fik her. Matematikøkonomiprogrammet er et lille program i Aarhus, som har været utrolig succesfuld i at producere forskere, som nu har karriere i hele verden, og også i erhvervslivet. Det er jo en stor anerkendelse at få tildelt prisen, så det er jeg utrolig glad for. En anerkendelse af, at jeg har forsket gennem 4 år og har fundet frem til nogle helt nye ting i min PhD-afhandling. Og jeg håber at kunne bruge nogle af pengene til at kunne købe nogle flere af de her 1700-tals værker og kunne fortsætte min forskning fremadrettet også. Jeg vil gerne sige tusind tak. Det er en stor ære. Både tak til Rigmor og Carl Holst Knudsen Fundatsen og til Aarhus Universitets Forskningsfond. Det er en stor ære mod den her. Jeg er meget glad. Og så er det en pris, som man modsat så mange andre priser, faktisk også selv kan bruge, hvis man har lyst til det. Det er jo mit store dilemma nu. Er det noget, jeg skal bruge til forskningsprojekter, eller er det noget, jeg skal bygge en ny terrasse for?